Hey, er du BBU, EGU, HU, Forskolen eller TCV? Så er vi alle lige. Næsten 3. 1 år. Det er bedre end min sidste skole. Altså, lærerne er meget høflige og hjælpsomme. Det er så nice. Eller, det hjælper meget, og så... Og de snakker meget. Ja, de snakker meget. Så du kan oversætte noget. Og sjovt. Ja, sjovt. Jeg kan godt lide alle dem. Ja, hvis der er nogle problemer, så hjælper Hvis dem. vi var med dansker eller 9. klasse, det var bedre, fordi vi kan lære mere dansk. Hvis du har nogle personer fra vores land i vores klasse, vi kan ikke snakke dansk med dem. Du skal snakke. Ja, det er lidt svært at snakke med dem på engelsk eller dansk. Jeg var i Skanderborg, så jeg var med nogle danskere, som er... Jo, det er nemmere. Ja, det synes jeg. Jeg skal færdig med BBU, fordi jeg vil gerne være lærer. Så efter BBU skal jeg til VSI, og så efter VSI det er gymnasium. Og så lærer jeg seminarium. Altså, jeg gerne blive en ingeniør, bygningsingeniør. Så jeg har mange år, og jeg skal arbejde hårdt for det her. Jeg vil vi har god. På trods af forskelligheder og forskellige baggrunde, har BBU'erne mål og drømme, ligesom dig. BBU, en verden til forskel.